Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi No Build Challenge. Lol. Ej, det gør vi ikke. Vi spiller Tank Only Challenge, og vi gjorde det nu, fordi vi tænkte, det var optimalt nu, at folk kan bygge. Så det er for at teste, hvor OP den egentlig er i de normale games. Vi spillede i Arena i går. Og lad mig sige sådan, når man ikke kan bygge, så er de pishamrende OP. Så hvorfor folk ikke tager dem noget mere, det forstår jeg faktisk ikke. Men det gik godt, vil jeg sige. Det er i hvert fald en challenge klaret, så meget kan jeg da sige. Men jeg tror, folk de sammenligner dem allerede lidt nu med Brutes og med de andre der, hvad hedder de, UFO'er og sådan noget. Men jeg tror lige snart, man kan bygge, så tror jeg ikke, det er et problem, fordi altså, de er så langsomme, og på range, der rammer de meget dårligt, ud over den der ene, der den skader lidt, eller den rammer, okay, men den skader også kun 35, men der rammer lige på. Og altså en armor wall, så kan du stå og gemme dig bag den, og så kan du stå og skyde tilbage på tanken. De skal dog nok nerfe, synes jeg, og det er nok ikke mange, der er enige i, men det vil jeg mene, de skal nerfe den der repair ting der. Det er fair nok, den har sådan 200 uses eller hvad der er noget i den, men den skal ikke heal så meget, den gør, som den gør. Fordi, altså du kan næsten sørge for, at tanken bliver ved med at have liv, hvis bare står, at en der står og healer, mens den anden skyder. Det er lidt voldsomt, synes jeg. Men udover det, så synes jeg, at det er sjovt ting, ja, de har tilføjet. Jeg kan godt lide det. Så ja, lad os bare komme i gang. Altså, skal vi prøve bare at lande i tiltet? Ja, yeah, hvor er tanken? Jeg tror, den er i midten, der eller andet sted. Nej, måske, okay. Måske lidt. Vi spotter den, og så dør vi, og så ved vi, hvor den er, og så lander vi på den næste gang. Det er meget bedre. Ellers ved vi, hvor den vil rocky på den. Det er rigtigt, men jeg tror, det er sjovt at lande i tiltet. Nå, ja, nu. Jeg har fundet ud af, hvad de der røde og blå streger betyder, eller ting. Hvad er det? Det er noget med, at der hvor det er rødt, det er der hvor IO-guard singing, de bestemmer, og der hvor det er blå, der er det The Seven, der bestemmer. Og så kæmper de sådan mod hinanden på en eller anden måde. Så der går med fedt event, kan jeg ja, det kunne godt være, at der kom sådan et, ja, hvor jeg har en dårlig landing. Jeg tror måske, den er lige, ja, den er lige der. Vil du køre eller skyde? Jeg kan godt køre der. Så, nå. Hvor er folk henne? Der er en, jeg kan ikke om. Og skal vi tage ham først? Okay, vi kan lige så godt... Der er en her i bygningen. Det er også det, jeg tænkte. Du kan bare købe noget. Ja. Han kommer ned, det står også lige med. Åh, det er også spildt, lol. Og det er ikke noget healing. Nej, det er... Nice. Så siger jeg så ikke med liv. Masser af liv, jo. Nå. No. Next. Jeg tror, vi skal væk fra dem her, fordi det er... Ej, nej. Men nu er der sådan en herovre først. I fighter mod... Kom 30. Nice. Hvad siger du? Nå. Wait, jeg er punkteret. Wait. Han cracks, han er... okay. Det tror jeg ikke. Nå. Er det bare det, de gør IO Guards? De har bare fået punkteret? Eller hvad? Vi skal lige finde en eller anden. Nå ja. Ja. Det kunne godt se lidt skop ud fra ham. Han har den Andreas. Han sætter sig på. Dræb ham. Nice. 500. 500 han. Der dør snart. Det går også. Ja, så du. Fuck. Nej. Jeg er i huset. Ja. Jeg kan selvfølgelig ikke bygge. Nej, det er virkelig noget lort. Ja, det er faktisk lidt. Ellers må vi jo bare putte sådan en foran på den. Ja, det regner. Det må vi også gøre. Det må man også gøre. Men det er... Vi skal altså have en tank, men det regner jo. Altså, til nødsituation, og så er det måske en fin nok idé. Det er jo faktisk... Der står lige en og guarder dem. Jeg er mistet. Ja, jeg blev færre bare lidt. Men hvis den slutter under en af de der UFO'er, der er ikke UFO'er, det bliver luftskift. Waylords. Du ser ikke set Pokémon eller spillet Pokémon overhovedet, men nej. Skuffende. Jeg kører en tank på hos sådan nordvest. Okay, godt, vi skal undgå den, for jeg tror ikke, vi har andre tanks end den her. Nej, den dør nu, ikke? Nej. Åh, hvor dør den her. Dør den her.
Jeg dør nu. Ja, fuck. Kan jeg komme op der? Ja, ja, den kan jeg alt. Ja. Ah, det ser sgu lidt grisk ud. Altså, reboot her, det ser godt nok noget løs ud. Altså. I trust. Det er en ny repair ting, når du har allerede ingen. Okay, super. Jeg insta-løber bare. Ja, ja, det gør du bare. Så gælder det bare om at gemme sig, så det hele over spillet. Ja. Der er en tank! Wait, what? Ja, ja. Oh, kan du komme herover med den? Ja, ja. Nice. Men der lå sådan en fuel ting. Jeg har to. Super. Men er der fuel ting? Nej, det har jeg ikke. Jeg har en repair ting. Nå, nej, der er nul i den, fuck. Jeg har en repair ting, jeg har ikke en fuel ting. Ja. Den er vundet. Ja, ja, ja. Åh, oh, der ligger meget loot. skal vi lige stack op, bare lige just in case? Han er back, han er low. Han er low. Nok. Åh, han er... De dør der. Han er så low, ham der. Han løber. Han er 8 over, han er low. Ja, yeah, let's go. Du kan også have en tank. Let's go. Okay. Vi lukker. Nå, en dan. Nå, ja, men så vi holder bare sådan nogenlunde stille. I guess. Ja. Jeg kører så op på bakken. Ja, jeg gør det. Sådan der, vi holder. Op på bakken dog. Sådan der, altså. Hvad kan man kaste, hvis du siger? Jeg ved. Jeg kan ikke se, at jeg får en airdrop. Den kører selv, men jeg kan ikke... Den kører selv. Nå, den er sniped. Okay, laser. Jeg kan læse den, mens den skører. Jeg er cracked. 1 over 1. Nej, det er ude i zonen. Skal du skyde den? Skal du? Skal du? Han er der. Ja, han er to! Hvordan? Nej. Ja, det blev så meget godt, at... Ja, super! Hvorfor holder du også bare en tank til at stå og hvad? Det er sport. De spawner ikke i løbet af gamet nu, vel? Nej, what? Det er bare perfekt. What the fuck? Jamen, det var en easy challenge, men vi prøver igen. Vi prøver igen. Nu har vi vundet, så er det lige meget, hvis vi fejler. Nej, den har jeg ikke. Åh, nej. Det er kritisk. Ja, det er lidt. Ved du hvad, så må vi løbe. Panisk. Yeah. Væk. Og finde en ny tank. Okay, så de kan spawne flere steder herinde. Ja. Hvor er der en her? Det er et dårligt ting. Ja, der er en her med mig. Det er ikke så fedt. Hvad holder en tank over broen? Hva? Men er det den falske tank igen? Man ved det aldrig. Nej. Jeg er stadig for. Lige tage de her pixels. Ja, jeg henter tanken. Ja. Det der loot, ja. Der lå der, det er pænt meget fra en lama. Ja. Hvad skal man med en lama, når man ikke kan bruge mats? Nå ja, det er fedt. Skud. Ja, skud. Ja, men altså, det er grund til, at man tager en lama, det er sgu aldrig på grund af, at man mangler healing. Det er fordi, man gerne vil have nogle mats. Hvor er der ikke en tank? For mig. Jeg kan godt, jeg bare tænker, at jeg var lige 50-50, den tænkte. De har vundet, Der er to. Crack. Nej. Nice. What the fuck? Der er flere end dem. Ja. Uh-huh. Crack. Jeg har ikke set noget, man har herinde. Det er forfærdeligt. Og en anden. Op på taget. Oh, det var de fleste. Er det inde? Nej, han er ude. Nej. Der er flere. Jeg må husene. Nå, og det er en AI, tror jeg. Nå, der. Ja. Ej, det er også skævt. Det er AI. Okay, kan den lige ramme? Der må vi kunne få noget ekstra heal. Jeg kan også lige poppe de her pixels af vandet. Når man refiller repair tools med de her gas ting, også. What? Det vidste jeg ikke. Wait, what? Ja, hvis du holder den i hånden, og du går hen til den, så kan du repair den. Ah. Tag den i hånden, og så går den. Smart. Fordi den giver ændret den, altså den vision på det her. Ikke så galt, den var engang. Nej, det var flashback engang. Ja, altså nu kan du jo godt se takten stadigvæk, og så... Ja, det er også det, der lyser nemlig op. Jeg repair lige her. Det. Helt dejligt, at man ikke kan blodfejle i den anden fights. Ja.
Ja. Så det, der er to nye gaskæmser. Det er faktisk perfekt. Ja, det kan godt være. Vi må spille arena. Er det en tank? Jo, det er en tank. Jeg finder lige en ny, sådan en. Det er ikke. Han er død. Han er død. Han er død. Ja. Jeg er træt af at spille. Ja, muligvis. Det er heldigvis kun nu. Don't worry. Ja, nå. Det kan også lige en bag. Hvad fanden er Fortnite? Jeg kan simpelthen ikke. Jeg, altså ligesom jeg forstår det mindre og mindre i lang tid, længere tid det går. Kan vi ikke følge lidt på 10 minutter? Jo, kan vi det godt. Det er godt, du lige skal gemme os lidt mere. Du kan det. Vi satte så meget på, at den, at den ikke ikke er i nedzone. Ja, så, nå, så sidder jeg her. Hvad har vi af fuel? Vi har næsten fuel. Hvis vi bliver bare sidde og venter, så kan det sgu lige gøre en fuel. Det er ikke åbent det her, overhovedet ikke. Du rammer lige på, så gør den veldig meget. Og så hjælper han os lige. Og kan vi stoppe ham? Ah, det er jo bad. Ja, tror du? Okay, så gør det lige det. Der er ingen tilbage, når man. Jamen det er også det. Det er også det. Så kan jeg bare løbe, hvor fanden ikke slæbe den. Nej, det er jo ikke engang en challenge, det er bare nej, det er det. Bare win. Ja, ja. Man kan godt kalde det no build challenge, man kan kalde det mange ting faktisk. Easy. Det er vildt at, ja, igen altså, i Kony, der landte jo en del hold, men der er ikke nogen, der tænker, lad os lige tage tanken. Det er to. Ja, det er det. Åh, fuck, den flyver. Han er i 35. Han er på. Ja. 35. Han har det, han har det der overskift der. Han havde også et liv. Ja, det er godt. Velkommen til Fortnite, Fortnite. Yep, det er så hugerligt. Hej, hej, hej. Der holder vi jo perfekt, vil jeg sige. Det var godt, den bil var der ellers, så det der var ro. Ah, nej. Trust. Pisse over kors. Hvor gammel var du bare igen? ja, det er jo... Det er jo Au! Ejlon! Der er det spire, der blev kastet på mig. Nå. Så er det okay. Nå, det er det. Nå. Busset! Eller hvad? Nej. Han? Ja. Nok. Så må I lade være. Sådan er der også. Han cracked han. Så må de jo lade være. Altså... Nej, det er særligt. Det er ikke for meget. Jeg blev lige bøstet derop derfra, tror jeg. Og kan du skubbe mig med den der? Åh ja, det er bare løb. Ja, det kan du også. Åh! En tank! Oh, snipe! Nice. Ja, der er hygge i, at nok kan spille, hva'? Det er sgu lige hygge. Åh. Men hvis vi lige... Åh, så på den måde. Okay, ja. Åh, okay, så går vi op igen. Du vil lige... Jeg kan ikke se noget på grund af... Nice. Han healer lige. Ja, han dropper. Han er low. Nice. Nice. Ja, ja. Fed at spille opkyndende. Ja. Ved du hvad? Det er det, vi har været på at dø længe. Oh, fuck. Fuck. Oh. Ja, jeg ligger, jeg ligger inde i den. Okay. Kæft, det er smart. Jeg ikke, hvorfor der er sådan en der. Men det er sådan, det er jo. Nå, hurtigt at komme op. Det er mere smart. Det er ikke til at bygge. Ja, et sted på hele maden. Der er ikke noget. Nå, det giver det ingen mening. Ja, det er en lidt langsommelig proces, det her. Det er den kedelige del af challengen, det er, når man bare skal stå stille og tanke. Yep. Hvis jeg med de her benzinpriser, det er pisse dyrt. De er så broken i forvejen, så altså, hvorfor skal de tanke sig? Jamen, det er så heller ikke. Altså, der er ingen grund til sådan noget. Fuck. Fuck. Ah! Healen! Ja, jeg skal lige væk først. Jeg
skal også lige under broen. Der er ikke lige her. Ja, nej, jeg healer. Han har den, han har den, han har den. Nej! Nej, ikke Joink! Nej, ikke Joink! Han hopper ind. Åh, oh, nej. Han hopper ud. Men jeg kører lige væk her. Jeg går ikke. Nej, nej. Han hopper ind. Ja, vi er ude. Han har siddet NOB. Nej! Han var nok. Det er det lidt. Jeg må da tage den. Er de allerede i 19, jeg døde? Ja. Der er en tank, der kører foran os. Det skal vi ikke. Vi skal noget bygge. Okay. Jo, der er en tank, der kører. Den super duper. Lige væk igen. Ja. Hvor er der sådan en tank henne? Ja, det var det. Åh, oh, fuck. Det er en AI, tror jeg. Pickaxe. Åh, oh, ja. Au. Der er også en tank. Au, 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 au. Nice. Pisse, jeg har noget skjold. Du har selvfølgelig ja, en... Ja, bare kast. Åh, fuck! Jeg har fundet vennen! Jeg mistede noget, han lige lod os heal først. Ja, han blev også nok. Åh! Hvad fanden sker der? Ja, vi må herover af. Vi skal lige have... Åh, ved du, vi gør? Det vi gør. De skal ind og fuel på et tidspunkt. Så joinker vi den. Så vi sidder og gemmer os. Er det oppe på taget, eller hvad? Fordi folk kan ikke bygge det op, jo. Ja, yeah. Hvordan kom... Taget, det nå, blød. Ja, det er rigtigt, ja. Out! Oh, fuck. Ja, ja, ja. Go, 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 go! Get it, Joink! Kom her, du. Ja, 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 ja. Der er Maiden, så han hopper ud, han hopper ud! Cracket. Let's fuck. Go. Hvad sker, hvis jeg går sådan her? Ingenting. Jeg hopper ud. Du kan pickaxe, tror jeg. Han sidder her. Nej, det kan jeg ikke rigtig. Det er ikke ved at flyve. Nej, jeg får. Der kommer en tank mere, eller hvad? Det er du dig. Ja. Nej. Åh. Ah. Du. Ja, nej. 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 Nej, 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 nej. Åh, hvorfor gik han ikke ud, ham der? Ah, men altså. Nå, vi må få tank jeg igen. Ja, men det fungerer. Vi bare sidder og bringer med en tank. Det er tank, faktisk. Åh, oh, den er en død der. Nej, de er smået begge to. Nej! Altså, hvad? Jeg har løbet igen. Ja, det er det også. Men altså, for helvede. Badam, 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 badam. Ej, der har set os. Nej. Hvor er der? Jeg chopper jo op. Okay. Chopper jo den ene væk. Du er ikke ved tungen. 20, 40, 60, væk. Nej! Nej! Jeg røg ud i zonen, om der lå. Okay, det var altså noget. Nej. Wait, what? Okay, jeg kan se mig der. Ej, okay. Hvad er det der? Det er også lidt skuffet, at alle tanks går i stykker, vil jeg sige. Altså, hvorfor er det også at tre, de går i stykker, altså? Ah, det er godt. Tre tanks, vi ser, der går i stykker. Han er lidt. Han er fandme meget nok. Bedre end her. Jamen, den er nogle gange lidt... Nej. Hvorfor? Jeg tror også spillet på, hvor den er lidt... Ja, godt rart, når de hopper ind, så er de nemmere at skyde. Going up, up. Det er mere lidt sådan, når man er sådan en rushebane i Tivoli, eller sådan noget. Så skal den altså lidt langsomt i drift, og så går det bare hurtigt nedad. Eller hvad? Du kan begynde at fuel, så kan jeg lede, det kan jeg også gøre. Ja, fat. Ja, det er selvfølgelig jo unlock, der. Det er... Yep. Det er... Det er selvfølgelig et ræls, det er det der. Ja. Så det... så det gik meget godt et eller andet sted, vil jeg sige. Jeg så den fuelcan, der er her. Ja, ja, ja. Ja, tak. Let's go. Så svejser du bare, som du aldrig har svejset før. Jeg fueler. Jeg kan jo ikke lige tage den fueler på. Jeg kan blæse den her imens. Du gør den, tror jeg bare, vi skal væk. What? Hvorfor fanden gør den det der? Okay. Fair nok. Den bouncer lidt på det her gulv her. Vi skal jo ikke på zipline, der skal de ikke sidde. Så kan vi køre så meget. Jeg tror, vi skal vælge herfra. Holy shit. Holy shit. Okay, fair nok. Hvad tror du, der er ved sig for? Det er ikke bare ham, der det går. Og der. Yep. Der er nogle shockwave også. Godt, vi fik lidt til det. Tag den skøler. Smash den bare et Adolf. Det er Adolf. Er det års?
Hvad er krig i tilfælde? Fuck, der er meget loot her, altså what? Jamen, det er jo hele bygningen. Det er selvfølgelig rigtigt. Men stadigvæk. Det virker bare så voldsomt, når man er her. Der er også et pengeskab. Og kan man åbne det hurtigt med sådan en tank her? Nej, man kan ikke sætte langt ud. Hop. Blev den af. Ja, okay, super. Nå, det finder... Ja, ja. Fuck it. Det gik ud. En popper ned og fået fall damage. Jeg fik en nok, i hvert fald. Ja, det var hans mate, tror jeg, var det ikke? Jeg har ikke fået skidt. Jo, jeg fik også skidt. Ja, ja, du, ja. Der er en, der prøvede at tage ziplinen ned, og han ramte ikke. Så det er også en Silent Classic på en eller anden måde. What? Må du nu prøve at loot dem. Ja, men tanken er død, så det er fint. Han er død. Så gør vi lige sådan her. Altså, hvis det var uden boost, så var det måske fint nok. Men det der med, at de kan følge efter, de kan bare jagte en. Yeah. Ja, så fedt. Jeg kan huske, jeg fik tæsk af den i mit første game, og så spillede med Saki om aftenen. Så var den sådan, fandme lame, men det var ikke nogen match. Altså, hvad for? Jo. Så var jeg sådan, ej, du skal bare give mig en chance. Jeg siger, I er slet ikke så slemme, jeg har ikke fået tæsk af dem endnu. Fik jeg for dag 1. Så var han pænt meget enig. Oh, okay, det gik meget. One shot. Jeg lavede en repair torch i, jeg kan tage et flashes med. Nå. Han er cracked, han er 1 HP, han er... Nå. Hey, to med. Ja, fuck! Hey, hop ud. Han er nok. Ikke. Han er cracked. Ja, jeg skal lige charge her. Op på bakken igen. Jeg lader stadig en nok. Ja, lader op på bakken. Jamen, han er så svær at ramme, men han er cracked. Han er kongen, han er død. Skal du egentlig have den der repair torch, som er fuld? Jeg har en fuld. Nate. Nej. Vi skal have position på. Ja, over der i corner. Han er crack. Nej, det er crack. Det er crack. Smart low. Jeg ved ikke, hvordan han er. Kom på den. Jeg kan ikke se noget. Han er nok. Jeg har 1 HP. Jeg er død. Fuck. Der er en tilbage. Ja. Ja. Den har du. Først. Oh. Vin. Hej, mate. Det var da sødt af dig. Oh my fucking god. Why is it broken? Ah, lidt, vil jeg sige. Yep. Nej. Fucking hell, man.